HF'erne, mens I er inviteret til reception over på gymnasiet. Det tager lidt tid at fotografere de 18 klasser, men jeg tror, vi har rigeligt at drikke derovre. Kære studenter og HF'er, i 1912 stod der 7 studenter på trappen. De var alle sammen drenge. I dag er I 414. I står ikke på trappen, men på et stort stillads. Og I er absolut ikke alle sammen drenge. Faktisk er flertallet jo piger. Det opvejes heldigvis af, at drengene er specielt stærke i den her årgang. Ja, okay. Det vil blive fejret på samme måde, som det er sket lige siden 1912. Det er en tradition, der markerer, at dette højtidelige øjeblik i både jeres og skolens liv, det er noget, vi fejrer i fællesskab. For I først rigtige Stenhus-studenter og rigtige HF'ere, når vi om lidt tager huerne på samtidig. I er altså del af en meget gammel Stenhus-tradition, men I er samtidig jeres helt specielle årgang. Årgangen, hvor alle bestod eksamen, alle 414. Den største årgang i skolens historie. Og jeg har faktisk set alle jeres eksamensbeviser i dag. Jeg har siddet og skrevet dem under. Der er 414, der skal skrives under 2 eksemplarer. Og jeg synes faktisk, det ser ret godt ud. Og derudover er I jo nogle enormt glade, positivt dejlige unge, som I er stolte af. Den helt specielle årgang 2015. Kommer der lige en her. Det er jo fantastisk at se jer alle sammen på én gang. Det er jo ikke sket så tit. Så det her er faktisk på mange måder et helt unikt øjeblik. Men I er nogle imponerende og smukt syn, som vi står her samlet. Og den glæde og stolthed, der lyser ud af jer, den er helt fortjent. I har netop gået den traditionelle gang fra Volo. I har fået en rose. Det skal symbolisere styrke og skønhed. Buerne, det er viden og ungdom. Og tilsammen symboliserer det at blive student og HF'er fra Stenhus Gymnasium og HF. Derfor, nu kommer vi til de traditionelle verselinjer. Til alle studenter og HF'ere, tillykke med dagen. Så sæt der huerne på. Og bær dem med æren. Jeg erklærer som rette studenter og HF'ere at være. Ja, når jeg nu også har